Yes, det fik jeg ikke meget ud af. Der var ikke noget video på det der SD-kort. Så jeg har et ekstra et læg 128 GB. Lad os prøve at putte det i det her. Lad os se, om jeg overhovedet kan optage noget med det her. Yes. Min aftensmad er ved at være færdig. Og jeg skulle indtage have en saks til det her. Se om jeg kan få det op her. Jeg har haft det kamera liggende over 2 år, jo. Det er også dumt, jeg ikke får det brugt, jo. Det var fordi, jeg kunne ikke aktivere det på min gamle mobil. Jeg tror heller ikke, der var så meget strøm i. Lad os prøve det helt nyt, det her. Prøv at få det ind her. Yes. Fokus fail. Skal prøve at optage noget. Yes. Velkommen tilbage. Velkommen til Mokko TV. Jeg er nødt til at teste det her. DJI Pocket her. Men jeg tror ikke, der er så meget strøm på. Men jeg kan ikke rigtig gå rundt. Jeg har lige fået strøm et par minutter, så jeg vil lige gå en rundt i min lejlighed. Jeg vil lige slukke den her video, så den ikke bliver for lang.